Oplev den enestående smukke natur ved Røsnæs. Bliv ført forbi 13 landmarks af en kystrute på 25 km og dyk ned i en spændende historisk og geologisk rejse. Se leraflejringer i skrænterne. Find forhistoriske fossiler. Oplev gravhøje og stendyser. Og hør koncerter med klokkefrøer på de våde enge. Har sydvendte skrænter med orkideer, vindruer og sjældne dagsommerfugle. Og et rigt dyre- og planteliv. I naturrummet kan du planlægge din rute. Og i aktivitetshuset ved havnen vil man kunne lære om vand og dets muligheder. Røsnæs Rundt går fra det flotte naturrum ned langs sydkystens stejle skrænter til fyret på spidsen og tilbage langs nordkystens stenede strande. Få en naturoplevelse i særklasse. For mere information besøg røsnæsrundt.dk.